vi optaget indtil videre? Næsten det hele bånd. 2/3 af bånd. Jeg har en tax derovre. Line, vil du godt lægge op? Hvad siger du? Line, går lige over. Og de kommer bare til at have den her film. Gå lige over forbi fluen. Det er jo ikke mig! Og så hvis du afleverer det på caféen, og der også bliver noget dokumentation, at du afleverer det. Eller du afleverer det til værterne. Nå, jo igennem den fri, og så sådan noget med, at hun skulle tage en kvittering for, at hun havde fået det her lån, der kipvideoer op. Okay. Så fri, så skrev de det, hun var færdig, og hun ikke skulle ikke filme. Det kommer ikke noget sandhed derfra. Vi skal lige nå at afspille det, som hun er på den fri. Ja, så går jeg bare sådan. What is that? Det er en penny. Det her. Jeg har 7. Og så har du 8. Wow, jeg 10, har 20, 30, 40, 70. 8 her. 8, 2. Det er også for nye stole. Det kunne jeg ikke have kunnet gøre det. Jamen, de var her ikke. De var ikke den første, der var de andre stole. Nå, jeg skal ikke parre. Kom så.
tredje film. Ja, det var det samme. Ja, ja. Eller... Ja. Og der kommer en til Australien og en til Schweiz. Er det rigtigt? Hvem har I snakket med? Hvor har I fundet dem? Var det dem, vi snakkede med? Ej, jeg har da nogen, jeg kender både i Prag og en masse tyskere. Jeg sender det bare nogen til dem, så kunne man bare gøre med brev. Det ligger en masse derhjemme. Jeg sender dem. Hjemme hos Trine. Hjemme hos Trine. Vi kan også bare sende det for folk. Ja. Bare slå op på en adresse i Portugal, så bare sende. Jamen, det var sådan, så er det sådan nogle gamle mænd, der får det. Det er ikke rigtig at vide. Kan vi ikke bare sende det til alle kunstmuseer og sådan noget? Vi kan lægge det. Vi kan lægge det sammen med brochurer og sådan noget. Sammen med den der, så kunne de tage en bluse, så kunne folk tage en bluse. Eller bare sende det til en masse kunstskoler. Jamen, for det er godt at være til kunstskoler, der er interesseret. Det er jo også skoler og sådan noget. Jeg synes, det er sjovt. Hvad jeg kunne lave. Og så er det ligesom, det er ret godt. Jeg synes, det er lidt sjovt, hvis man sådan giver det. Hvad? Jeg synes, det er lidt sjovt, hvis man giver dem, eller sender dem til en, man kender, for at den kan give dem videre. Og hvis man bare lægger dem, så er det sådan lidt... Det vil jo være trudsigt nok, så du kom til et land, hvor du vidste, at der var ikke nogen, der er kendt, og der alligevel blev fandt på skue. Det ville jo være helt underligt. Det ville jo være sådan lidt. Så var det virkelig kommet langt. Så folk med det kan jo også det alligevel. Ja, ja. Men i grunden så er det vandret, ikke? Verden stadig florerer. Okay. Florerer. Jamen, det tror jeg, der kan sidde sådan lidt. Virusen er jo. Så bare skal man godt så den skal Jeg har været faktisk. Jeg har været faktisk. Lidt indånder, for eksempel. Altså, jeg ved også, at det bliver brød med kultur. Men det er bare fordi, man ved aldrig, hvor man ender hen. Du skal selv sådan inden, du skal låne den på hver, du skal indånde det, eller du skal drikke et glas vand. Skal det den også med det? Ja, men ikke en brev. Den har været fremme i, hvor mange år var det? Hvor meget andet, vi så til fjernsyn. Men altså, i brevform kan du ikke. Der kan det, der evakuere en bygning. Fordi ved du åbne brevet, så den der åbne brevet har selvfølgelig en større chance ved det. Men bare ved du går forbi, kan du altså også godt få det. Det siger det ikke er luftbånd, men det er det alligevel. Det er luftbånd. Det er bare ikke luftbånd til. Du kan ikke gå ud. Du går ikke ud, når du går ud af det lokale, hvor det har været i luft. Du bliver indlagt. Så dem, der er på sygehuset, de kan jo ikke blive smittet af dig. Jamen, så er det heller ikke luftbånd, så du kan sådan nys og 20 og så bliver noget af dig. Altså på den måde, det kalder man også luftbånd, gør man ikke? Så det er mere sådan, altså det er sådan en bakterie. Ligesom nervegas. Det er hurtigt, når de kommer ud i luften. Det må være det. Ja, det er jo langt. Men det er i hvert fald det, at det bare alt ind i folk, så folk de dør, hvis bare men ret smertefuldt. Ja, ret smertefuldt. Jeg må da findes noget med som man bare ikke kan skære på det nok. Jeg tror, det er sådan noget ætsen. Jeg mener, at det er ætsen. Det kan være. At det ætser dine organer væk. Men det er jo næsten bliver, kommet, ikke? Altså i sammen med det der i USA, ikke? Så der er det kommet frem igen. Så det er lidt sådan terroristagtigt, hvis der er nogen, der ikke for, at kunne være med det, så er det simpelthen, fordi jeg skal have nogen, der skal dø. Det er bare ikke så sjovt. Hvad siger du? De sidder og optager til. Før der var Signe, der fik hele turen, der mærke til. Lige nu, der sidder over og optaget der, ikke? Nej, jeg synes fandme ikke. Du kan ikke se det nu, så skal der ikke rødt. Jo. Hvor tager sig hen i motorvejen?
Jeg er faktisk nødt til at få et kort, så vi kan finde ud af, hvad for meget vi skal. Jeg siger så for. Kom, det. Nej, vi spørger nogen, hvad vej vi skal nu. Og så sørger vi bare for at få et på en tankstation. Vi kommer helt sikkert til en tankstation. Det er også det, du kigger på siden af det. Ej, det er langtræk. Her går vi biler. Stop. Det var fedt. Det er nøde på det. Nej, så du tæller som smør. Nå. Er det sådan noget nøde? Jeg skal ikke gøre det, fordi den ligger hernede, så kan jeg bare komme ind. Der er Nutella, og så er der nøde på det. Det smager ens. Nej, Nutella smager ikke af nøde på det. Nej, men nøde på det, altså det kan det også hedde. Okay. Men jeg skal bare have Nutella i sådan en. Jamen, Signe, ikke for noget. Er det fordi, du skal have noget med hjem, eller er det bare, at du skal bruge noget nu her? Er nogen her, der skal have øl? Jamen, jeg vil gerne have sådan noget... Fuck no. Optag det. Ja, der er bare sådan en tid her, der er til, skal jeg sidde der. Jeg synes ikke, jeg kan bruge sådan noget. Så kan jeg lige så godt gå selv til. Kan den ikke tage den til dig på? Jeg synes, det var mest skært. Skal jeg ikke have mig derude? Hvad skete der? Kan jeg bare sætte sit barn over på døren ingen klokken sådan, eller så det bare nødt til? For det tror jeg, min mor. Okay. Det er for nej. På sigt snart, ja.